Yeah. Så er vi tilbage. Simpelthen, så er vi tilbage, ja. Så man kan sige, ikke verdens bedste kval. Det ville være en skam at sige. Ja, det er bedre end dig, om jeg gerne. Ja, okay. Og skal vi køre videre? Sebastian Fell på 18. plads. Jeg ved ikke, hvad fanden han lavede dernede. Det var da godt nok, okay. Interessant, det er nok, ja, det var andre kommer. Mærkeligt, det ikke. Ja. Jeg rækker den på 17 også. Jamen, jeg har sat til at fortsætte, så... Ja, så skal jeg loade i en time igen. En time til. Det gik hurtigt. Ej, jeg er selvfølgelig skuffet, selvfølgelig. Ja, vi selvfølgelig er det. Selvfølgelig, jeg ved ikke, hvad der sker ved bilen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror, jeg har spist en fugl eller sådan noget. Jeg får jo ikke endelig ikke tage i hvert fald for... Ja, mit stream, så det kommer ikke for DK's. Stadig ligger, at jeg kunne sætte lidt musik på under race, men det bliver nødt til det. Og jeg dør, jeg holder på hører på DK i en halv time. Grunt. Det er en joke. Simpel. Jeg har selvfølgelig ikke musik på. I vil kunne høre mig, jeg var skal du høre lortemusik. Tak. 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 Det var lidt. Så venter jeg på dig igen. Ja, men loading. Du er langsomt altså. Jamen, det er helt vildt. Det, jeg ved ikke, hvad der sker. Seriøst, selv før da jeg kørte på 60 fps, eller ja, 60 fps også, der kørte jeg også ud af dig. Du har sgu en bedre computer end min. Bedre. Min grafikkort er bedre. Jeg er også det eneste. Jeg tror, det er rammer bedre, faktisk. Jeg havde ikke 16. Jo, ja. Nej, jeg har 12, men bare fordi du har mange rammer, det er jo ikke ens, fordi de er gode. Nej. Altså, du har 12, jeg har kun 8. Ja, men jeg skal lige spare op nu her. Jeg skal købe den nyt. Hvad hedder det? Motherboard, RAM og processor. Sådan. Jeg skulle have fundet reservebærbar. Den er ved at søge af. Ja, men jeg skal også have en ny bærbar. Det er derfor, der skal bruges mange penge lige pludselig. Ja, det er træls. Ja, min mus der er så også begyndt at stå af, så... Nice. Jeg løs forbindelse i den, så jeg skal også ud og investere i en her på smanden, ja. Nej, jeg skal køre noget ordentligt. Det ved jeg ikke rigtigt, jeg vil... Hvad vil du anbefale? Det ved jeg ikke endelig. Jeg vil nok sige en G500. Jeg vil ikke rigtig, at det er G500, ja. Hvorfor vil du ikke have G500, den fucking god mus? Ja, det siger du godt nok. Hvorfor skal du have dit Razer-lort? Jeg vil ikke, jeg racer med, fy faen. En gang racer, aldrig nogensinde racer. Jeg er ikke racist. Fanboy, nå. Jeg kører lap 5, Pete. Ja, så tager jeg lap 6. Hvad start? Jeg prøver at starte op på Prime. Det kan jeg få til at skifte til, så. Prime, yeah. Start dæk, altså det vil sige hårdere. Og så går jeg over til bløde bagefter. Jeg starter på option, du. Og så passer også med, at jeg kan tage den til lap 9 i stedet for. Ja, det må du gerne. Meget interessant at se, hvad jeg kan tænke mig, vi starter bagerst. Jeg tror, jeg går i pit lidt tidligere, så. Ja, dynamik. Jeg sætter den til 4 i stedet for. Ja, synlædende valg og pressure, det er bare medium. Wow. Det er i hvert fald klar. Gearboxen er 3, 7. Hasten er i 3, det er lidt over 3. Super, jamen jeg er også klar. Jeg go to track. Yes, yes. Let's do this. Hold nu op. Jeg tror, vi er fat i Greenpeace her, eller sådan noget. Jeg tror sgu ikke, de vil tænde sådan en bil her. Det er smertestigt. Same. Der stod CNN på en af mine mekanikere og strøjer, så. Hvor fanden står der CNN på en strøg? Det ved jeg ikke. Det er Intel og Dell sponsorerer den også, så det var sådan en mikrotip i den for det eller af. Hvor sagde du ikke, der stod CNN? Jo. Hvorfor står CNN? Det er en radio- eller tv-kanal. Det ved jeg. Det vi må åbenbart også have tv i bilen, sådan noget. Total light, ikke? Ej, lad os se, hvad fint er. Årh, starten er god. De nå, er min speeder virker ikke. Fuck, det må være om det er pis. Nej, det er forhåbentligvis løgn. Men det er ikke ordentligt. Dårlig pis. Oh shit! Flot, jeg kan bare se, at du vælger den her ting. Grunt! Der er fik Glock, så lige en lille overraskelse op bagfra. Den koster mig så lige toppen af venstre side af spoileren. Kraft, yep. Det er pakket løgn, det er den lorte pis. Indersiden. Keep going. Yes, sådan der. Når vi lige kommer på en lang side, skal jeg lige ind i der er felt og hop. Der var noget crash, kunne jeg se. Hvad er det, der tabte en frontvinge? Ja. Yeah. Jeg ligger helt op de rest der. I Ricardo, Hulkenberg, Kobayashi, Werner. Hvor plads ligger du på? 15. Jeg kan ikke lige... Trafik. Så man kører i stedet for. Ja. Trafik. Ja, det skal de lukke for. 20 marker, Alonso, Perez. Så er der var crash igen, kunne jeg se. Så er fuck, der er mange, der skal ind i pit nu, tror jeg. Så er jeg fire op, så er jeg oppe ved Perez nu. Jeg er stadig i season, det er så også klart, når jeg ikke har nogen fucking speeder. Jeg er oppe på 10. pladsen. Jeg er på 10. pladsen, og jeg skal op til Perez nu. Jeg kan bare ikke komme til at ende noget, før jeg kommer ud på langsiden. Okay, jeg bliver over...
jeg bliver overhældt af Schumacher indenom den forpulede tysker. Ah, scheisse, så bliver jeg skubbet af Kobayashi. Tror jeg. Okay, ikke skub til ham. Hulkenberg. Nej, Carter, han sidder selvfølgelig til Ross og Ræseren. Oh shit, man. Kom nu, vi skal... Så jeg giver, jeg er fart igen, Sådan, ja. Tror jeg. Ej, en fejl med noget gasser her eller sådan noget, fordi jeg simpelthen ikke er... Ja tak, så er der fart i min motor igen. Jeg får kraftigt mig træt til der, jeg ligger sidst nu. Jeg har så heldigvis to Raikkonen og en anden lige foran mig. Du skal ikke se dig bagud og så kigge op på toppen af din spoiler, og så tror jeg bare, at jeg vælger at hoppe ud igennem vinduet. Der står Air Asia. Ja, det ved jeg godt. Det har jeg set. Det er fedt. Men Ricardo og Hulkenberg, de kan også med at følge med den her Keda hjemme her. Den er der. Wow. Du sluttede P24, altså helt ærligt. Selvfølgelig kan de følge med, når de kører hurtigere end dig. Måske det er ikke lige den hurtigste bil, men den er stabil nok, synes jeg. Jeg skal bare have noget speed på nu. Det var kraftigt med træls det der, mand. Enig. Lol. Jeg ved ikke, hvor fanden det sker. Jamen, vi skulle også have, så har jeg lige kørt 13 sekunder af i sektor 1. Bedste sektor tid. Altså, jeg sætter altså musik på nu. Jeg bliver nødt til det, når jeg scorer så dårligt. Ikke eller hvad? Jeg skulle gerne kunne høre dig alligevel. Ja, nu det må vi jo se. Det er jo spændende. Prøv at holde de to bag her. 12. pladsen. Ja, det er vi okay med. Jeg har kun P22 lige nu, fordi jeg brugte den hele omgang, før jeg fik fart på. Ja, okay, jeg har Kobayashi og sidde lige i... Oh, fuck! Hvis du røger banen, kan du ikke lige tage nogle andre med i fald? Det gjorde jeg. Godt. Tabte i frontspoileren, det er... Totalt uviden om, hvad der skete der, mand. Vil du godt lade mig kalde en spoiler, når det er en Formel 1-racer, så lader jeg sætte vingen. Vingen, same, same. Det er en spoiler, hvis det er på en Carina, og der er du en frontving, han gas ikke. Ah, der... Ja, okay. Der fik jeg bakker så. Den anden dog fast i mig. Ja. Hold still. Tak, jeg er forbi. Ja, så altså, jeg har fået en drive-thru her, hvor jeg holdt Glock tilbage. Force collision. Lol. Ja, hvad der sker, når du ligger og skubber ham væk. Og jeg har også startet frontvingen, så... Nice. Alonso er nede på 30. plads, okay. Så bare lige til at køre lidt forsigtigt nu. Det er husk på, at du skal ind i drive-thru, før du kan... Jeg har kørt ind i drive-thru, jeg ved ikke om mit pitman... Jeg ved ikke om... Vores... Jeg ved ikke om du måske får lov til at skifte frontvingen med det samme. Vores pit... Jo, det gør jeg. Mit nice. Pitmanskab står ude. Jamen kan det ikke være, fordi de forventer, du kommer ind? Mm-mm. Jeg synes, jeg er noget. Nej, jeg fik en ny vinge på, og dæk. Så skal bare en drive-thru næste gang. Det var... Det er fucked up. Jeg er allerede ude at køre på option size nu, mand. Skal du bare holde den 12 om, det kan du også godt sagtens. Sagtens. Det kan du også godt, hvis du nu bare kører ordentligt, altså. Så lige med at køre rich, bare køre... Hvad hedder det? Normal? Sikkert, Jørgen, min fuel her. Den står på standard, så... Det gør min heldigvis også. Men jeg burde sætte en scrub på rich. Jeg skal lige vel op til, altså. Jamen, er det ikke bedre lige sats på, at du bare kører nu? Fordi nu har du sådan tilbage pit. Du skal lige have en drive-thru, så vent indtil alle andre går i pit her med et par omgange. Jo, og så sætter han tilbage på standard, når jeg har siddet. Okay, så sæt lige over, så du holder om med de brændstoffer, for vi har set, hvad der skete sidst, du gjorde det der. Så var du lige ved at få førstepladsen, og så, hvad skete så løber du tør, og så blev du til at trille resten af vejen. Ja. Og så vandt jeg. det var nok day to meet. Jeg har slet ikke den her drive-thru, der jeg skal ind og have taget, jo så. Nå, fuck lag. Det var et trælsted at lagge lige for det der store firkantede sving. Ah, det går ikke godt med den her kæde, han her. Jeg synes nu, det er bedre, at vi optager med den, end vi optager med en Red Bull, hvor vi alligevel bare vinder hele tiden. Ja, det er det. Der kan vi jo starte i bakgear og stadig vinde, altså. Penalty of mine is no shit, Sherlock. Altså, kom on. Jeg ved sgu da, at der er en penalty, mand. Det står og blinker nede i mit display. Pit in. Eller pit pen. Det er også meget pit. På grund af hvad? Fordi det er, at jeg skal ind i pit nu her. Det var det, jeg sagde. Det var det, du husker. Er der hvad? Jeg kører ind i pit her efter næste omgang, så har jeg 10 omgange tilbage til Bob's, eller ja, Prime. Så er det. Det kan du sagtens holde til på banen, men jeg kan køre 20 omgange på det dæk, uden at smadre det. Som regel i hvert fald. Kommer meget på banen. Jeg tror faktisk, den her... Ah, så giver jeg en gas rundt i svinget ind til pit lane, men det var bare for dumt, det der. Så skal jeg have en drive-thru med Raikkonen ned på 3-2-plads.
Ja, det ved jeg godt. Det er ham, jeg overhalede sammen med dig, stort set. Jeg ligger på P20 med Kratokien foran mig, dog bag mig. P20? Glock og Pig har været i pizza. Det må de have været, ligesom. Ja, på 23 skoer ned til række, men det er sagtens hent, men det har vi set, jeg kunne før. Ja. Og der kom frontfelt, og så er de forbi mig. Nice. Formoder jeg er meget stærkt, det der var, at det lige to McLaren'er og lav fast cars pass, det er så ja, så er det i hvert fald frontfeltet, hvis det er lav fast cars pass. Så kører der! Du kan lige skal lade, at de vil prøve at pågøre dig, hvis de kan. Kør nu væk, Christian. Jeg laver fast cars pass. Jeg ligger bagved Christian, mand. Nu har du rundt. Klar pest. Okay, det her, den her bil er bare totalt resteret engang imellem. Jeg tror, det er dig, der resteret. Same, same. Kør for det pis. Åh, oh, shit, man. Leonardo, han er godt nok, Kør nu forbi mig, Sinder. Tak. Så kan jeg lægge og slipstream dig bagefter. DK? Ja? Har du smadret Alonso? Nej. Jo, du har så. Nej? Hvor fanden ligger han nede på 22. pladsen, mand? Jeg ved ikke. Pit, måske? Så langt ned kommer han ikke at køre pit. Nu kan jeg blive mig sammen med Raikkonen. Vi har også Raikkonen på 23. pladsen, det er også sådan et... Raikkonen på 22. han lige kunne blive mig. Lov fast, det gør så fast. Nu skal han først lige op til mig. Bums, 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 så der, super. Bums. Dæk, men jeg ved ikke, jeg siger, det er okay, det der. Lop, fast, der gør til pas. Ja, ja, men så kører du forbi mig, Peres, og hvad? Jeg holder mig i et spor, så jeg skal passere forbi mig, og så kører der. Men jeg har 8 sekunder op til Raikkonen. Op til Iceman. Iceman. Ej, pis. Nå, rundt der. Kom så. Kom nu. Kobayashi. Kører standard fuel lige nu. Ja, det er ikke lige nu. Der fik jeg lige holdt gassen i bunden, mand. Det skulle jeg ikke have gjort. Nej, jeg tabte lidt til Raikkonen der, fordi jeg var ved at udbremse mig selv på. Nederen. Ej, så gør det kraftigt igen at køre på. Sand er god. Kom igen. Jamen, jeg er heldigvis stadig på rundt dig. Det er 23 plads. Jeg glæder mig til at se, hvad gabet er mellem os. Det er... 23 sekunder, sådan mener jeg. Det er godt, ja. Jeg var lige ude og kysse græs, og så... Ja, 35. Holy shit, man. Det var da... Og 14 op til Reiko, efter jeg gik græsset der. Lunds, hvordan giver den sgu gas? Ja, tak. Han kører 8 sekunder hurtigere end mig. Nej. Det er langsomt. Jeg har kørt 1.49. Hvad har du kørt? 1.52. jeg har også haft en masse drive boost og sådan noget. Jeg har kun haft en reel omgang, og det var den der fedt vej, jeg også var i trafik. Ja, ikke. Men fanden tror du ikke, jeg havde det, jeg brugt en hel omgang på at lave ingenting? Det jeg kunne accelerere under, fordi jeg ved ikke, hvad fanden lavede. Det er mærkeligt, fordi jeg ikke engang har en trådløs tastatur, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden lavede. Hvor jeg kørte 1.43. Botten, og hvad er det? Pits? Det kan jeg også have lov til. Har Raikkonen egentlig været pit? Jeg ved det ikke. Håber jeg ikke, han har. Så jeg kommer ind foran ham, hvis han er. Han klarer det ikke. De begynder at blive lidt møre i det nu, kan jeg se. Hvad begynder du møre, siger du? Min bagdæk ikke. Ja, det har jeg stadig fint nu. Jeg skal kun køre 2-3 omgang på det, måske. Jeg kører så også bløddæk, og der kommer jeg ud i græsset en gang til. Og du kører bløddæk, ja, det er sgu rigtigt. Ja. Det er rigtigt, ja. Det er nok lidt overholdet hele vejen, vil jeg sige. Ja, ja. For meningen, og jeg skal lave botten til at køre forbi, men han sakker jo bagud. Botten sakker bagud, okay. Så. Ja, lige med, så får du en pillen, hvis du ikke lader ham komme forbi. Hovedsyge. Kør forbi med botten, kør. Tak. Kom så. Speed up. Lorte Brita, mand. Ja tak, det kunne jeg se. Glock har lige været pit igen.
Okay, det er pit. Nej, det var dig, der holdt klokken tilbage før, det er rigtigt. Ja. Jeg har lige kunnet forbi ham i hvert fald. Jeg overvejer, at jeg går og kører Ridge, og så bare sat alt på... Jamen, jeg synes bare, det er dumt at gøre det, fordi du kan ikke holde Ridge resten af vejen hjem. Altså, Ridge, det giver cirka mig, så altså, jeg har... Hvis jeg kører Ridge på... shit. Jeg har et andet, der gør mig i forhånd, så er han hjem. Jeg kan lige også se rød. Jeg kører ind i Peter for... Så er det bare, du har overhoppet den. Jeg skal kører ind og sætter Prime på. Okay, lige selv sådan. Jeg har alligevel 24. pladsen, så... Lad os se, hvid crew ude. Der er 1, 2, 3 crew members ude. Nice. Der er andre. Yderligere end vores selvfølgelig, så er der 4. Lad os se, pit på 2, 3, 4, 4,7. Nice. Den kunne sagtens have været blevet til 3,5. Men selvfølgelig, det er Caterham, så er væk. Ja, Caterham. Det er ikke, husk lige på, det ikke er noget krimt eller krimhold, altså. Det er ligesom at røve en anden division, det her. Han er lavfast, klart så passivt, så kunne jeg forbi den. Du lige skal lade være. De ligger bare chikaneret med vilje. Det var så de resten. Ja, Alonso, burde stå med endnu en gang. Nu holder han fandme. Ja, han ikke i 2 sekunder af sin tid, der. Det ved jeg ikke, han tager. Kører 6 sekunder ud end mig, der. Jeg har formentlig gjort det. Hvorfor kan den ikke dreje den bil her? Det er ikke lige den bedste start på sæsonen, man kunne ønske sig. Holy shit, men det var så, hvor jeg kørte Hulken, hvad fanden. Nej, vi kører bare en Caterham-sæson, så. Det gør vi. Vi prøver at se, hvad der sker. Der er jo trods alt 19 race endnu, så alt kan også ske. Og det kan Alonso lige slå hurtigst omgang. Det mener jeg. Det er Hamilton, der fører. Det var Hamilton... Bare det her filer den af. Ja, det må han næsten gøre, så. En kæde af ham, så snakker med. Åh, penalty gange 2, what? Hvad laver du nu? Hvad? Ignoreret blå flag. Bedøm selv. De er jord omme bagved, og det var så Alonso. Og Räikkönen. Räikkönen. Räikkönen og Alonso på 16, den passer. Hvad fanden laver Räikkönen derop? Räikkönen var sgu helt ned bagved før. Der er selvfølgelig masser, der er gået pigtigt nok derfor. Räikkönen er på 17, og Alonso er på 16. Og så står vi sammen med De La Rosa eller sådan noget, men jeg kører ind og tager en drive-thru. Bullshit. Hvilken en af dem? Ja, den eneste. Fik du lige en dobbeltstop? Det ved jeg ikke, der er stået gange 2 om sådan. Hvis der står gange 2, hvor du forhåbentlig 2 drive-thru, det kunne jeg se ud. Åh, det kunne være så nede her, men det kunne være. Nej. Så den blinker ikke hvid nede i det der. Holy shit, det var tæt på dig, Dilla Ross, han valgte at... Mit højre bagdæk er ved at begynde at tage lidt skade. Det er jeg sagt til, at Dilla Ross har kørt ind foran mig. Nice. Lol. Holy shit. Okay, der er ikke noget der. Der er officielt nu ingen bremser på de her fucking biler her, mand. De bliver totalt røde foran, når du bremser, og de kan bare ikke... Hvorfor fanden tror du, at jeg har sat min til at bremse kraftigere bagpå? Og jeg tror ikke, jeg har sat min til at bremse 9 eller 48 bagpå. Eller foran, så... Jeg tror, min står på 7 eller 46 foran. Åh, min står på 56% om bagpå, altså. Okay, hvad er det? Så prøver jeg at køre med 55 bagpå, så. Jeg tror, du prøver lige at se, hvad banen det er. Det er den højhastighedsbane, så tror jeg nok nærmere, du skal sætte den til at bremse betydeligt kraftigere om bagpå. Jeg tror, vi snart kommer til Kina, så... Altså. Mener... 3. eller 4. så vidt jeg husker. Jeg mener 3. og 4. lige præcis. Jeg mener faktisk 3. Det er godt, jeg kan ikke huske det. Jeg skal også lige ud. Det var næsten, jeg var Kina, man kan jeg mener, altså, det var 3. de var ude at køre der. Bare hvad den anden, den så er først, eller nummer 2? Jeg kan ikke huske det. Bahrain? Nej, Bahrain det er efter Kina. Bahrain det er først, det var den, de har kørt på her. Ja, det er den, de har kørt på her forleden weekend. Ja. Wow, vi er bare totalt out. Det er da lavfaster. Kart. Det var så Kartikian og Pig, jeg skulle da komme fint. Nice, jeg har 3 bit udenbart foran mig. Fettel, så er Fettel vist tilbage i sin rette position. Han er altså ikke først, så. Nej, men så er bedste tid. Nej, nice, det er min ikke registreret nu. Ellers har jeg bare ikke set det. Jeg har et gap på 1,32 sekunder ned til Glock. 1,32 ned til ham? Ja, eller 1 minut og 32. 1 minut og 32, sorry, meget værd.
jeg tænkte, hvis du lå 1,32 bag ham, så lå du fandme tæt på ham. Og han ligger altså kun 2 sekunder bag mig. Ja, jeg har fået en officiel sidste plads. Ej, hvor er det fuck. Det er så også første dag i Caterhamen, og første dag i det hele, så... Jeg har ikke engang kørt det hele race i Caterhamen endnu, når... Ej, Hamilton hurtigste omgang. Skal lige lære dem at kende, ja. Ja, græs. Altså, prøv at tænke mig, når vi kørte Red Bull før, det er altså noget vildere bil end det her lort. Ja, betydeligt. Jeg kunne også, det var også meget mere balanceret. Jamen, den var meget mere stabil på banen, altså. Ja, ja. Også klart, der Red Bull, de vinder i år, jo. Ja, det skulle fælde, der gerne lige trække hjem. Ellers, ellers skal Red Bull komme ud og lægge det for ham, som altid. Akkurat ligesom vi også gjorde det, vi gør. Ligesom du plejer at gøre, når det... Det var altid meget, der kørte Vettel, du kørte Red Bull, og så hvad skete der? Der var en, jeg lå først. Første sving, jeg tager ind af banen, og så kommer du og pløjer ind i mig. Ja. I fortsætter Vettel, Red Bull, hver episode, når de er gået i sengen. Gå væk. Ja. Fuck, Glock, han kører så hurtigt, du er sindssygt. De kører sindssygt hurtigt, de okay, der er jo så heller ikke lige om den. Jeg kan ikke lide Glock, han er så tæt på mig. Jeg er over hele Kobayashi, så jeg tror simpelthen ikke på, at jeg kan... Altså, pole, det kan jeg nok godt trække hjem på et eller andet tidspunkt, når jeg lærer bilen igen. Nej. Men jeg ved sgu ikke, om jeg kan holde den hjem, fordi det er sæt kun nemme hurtigt i andre. Det er helt vildt, altså. Jeg vil over hele Kobayashi, eller sådan noget, så jeg. Så er det skidt. Jeg er i hvert fald blevet indhentet et eller andet. Det ser dejligt, hvad fanden det ved jeg ikke. Altså mit gap til Glock bliver kun større. Hvad er dit gap på nu til Glock? 1 minut 35. Gå nu væk, Glock, din gorilla. Og jeg synes, at jeg altså ligger og kører pænt dårligt. Og har nogle rigtig... Så ved jeg godt, hvor du er henne, så der er der lige foran mig. Fordi Glock, han er helt oppe i rundt med mig, på stavlet tals. Ja, det er jeg også. I lige kom rundt i de her to chicanesøgner, ja. Jeg er i gang med det, ja. Vil du ikke gøre mig en tjeneste? Okay. Når jeg lige er pløjet forbi dig, vil du så ikke lige være sød og chikanere Glock lidt? 10 år, du er? Ja. Og det sagde du, vi ikke skulle køre noget af? Ja, du sagde alligevel, du havde tabt, så det kunne være lige meget. Jeg kan nok meddele, om det er mig, der kommer først, eller Glock, der kommer først. Nu må jeg se, om I først ikke kan følge med mig, for jeg har lige sat op på speederen igen. Og... Ja, jeg trykker på speederen, bang. Og der var lige lag der, okay? Sådan. Okay. Jeg ikke gør, at vi er på Palma. Lad være med, at jeg cuttede i hjørnet, nu kommer til derinde. Det cuttede er lidt for skarpt, og derfor jeg fik den her penalty der. Det var stumt. Troede jeg da, der var. Men det var sådan her. Du fik Glock først, siger sådan. Der bremser jeg, så er jeg for sent. Oh shit. Der kom. Okay. Kør nu lige ordentligt, så du ikke pokerer med at gøre mig i banen, som du plejer at gøre. Ja, det var bedst. Se rundt i sving her. Nej, det kan være, jeg er heldig på noget DAS på grund af dig. Det tror jeg altså ikke. Nej, der kommer en backlog. Det ligner Hamilton. Vejs sætter tid på 1.44, og har et gap ned til Glock på 1.40 nu. Ja, det kommer. Jeg laver fast og kart. Pas, jamen så kører du udenom mig, Hamilton, eller hvad fanden det er. Arh, lad nu være med at køre ind i mig, din gorilla. Sinds forvirret psykopat, Hamilton. Pas på, Hamilton kommer nu, og han er så syg oven i roen. Manden er født syg, han er witte. Ja, han er mega. Same. Ja. Ah, for helvede, Hamilton, din gorilla. Min dæk er fuldstændig voldsmadret nu, på grund af, at han påkørte mig. Hold kæft, for at slet ikke snakke med, han kørte mig også i græsset. Der er eddermame knald på Hamilton, mand. Er du så færdig? Jeg tror, han er sur at stå i skyggen af Weber og alle de andre. Prøv at se, hvordan han kører. Han er jo sindssygt ondt, at jeg trækker fra ham på yderbanen. Jamen kan du ikke lige løbe med at køre dig selv af banen, for nu kommer Mark op lige om lidt. Schumacher lige skår 500 dele af tiden. Lol. Nu kan du ikke prøve at påkøre ham. Det gør han, ikke? Jeg prøver bare at følge med i hans... Arh, så kører Glock ind i mig, den gorilla, mand. Det sagde, at jeg tager lidt kompulens og noget. Ja tak. Kom nu forbi mig på den, så det kan du vel. Ah, lort. Så var det bedre til at dreje det sving her. Hvad siger dækkene? Varm. Det siger nigger. Fuldstændig 100%. Kom nu i botten. Jamen for helvede botten. Nu kører du udenom mig. Nu kører jeg ud i græsset, så du kraften også bare kører forbi mig. Det kan jeg ikke engang finde ud af, nu holder I fandme. Helvede botten op. Lad nu for man kører ind i mig. Helvede de udulige kører, hvad de er.
Jeg glæder mig til at se på et replay, det der lav fast i kaffe passer. Ja, pas lige. Nu kommer botten nemlig. Oh shit, oh shit, oh shit. Bremse for sent. Og her er der er noget delay på mine bremser, den bliver ved med at bremse, om der jeg har slippet. Kommer Rosberg, så er Marcel også kommer nu. Jeg kan ikke følge med de der hurtige. Det er den eneste måde, jeg skal kunne følge med botten og sådan noget. Dem på, det er, at jeg faktisk bremser senere. Slipstream af dem, nå, okay, ja. Det er jo så også det eneste, at det er også, at de ikke kan finde ud af, der var sent ned. Ja, tak. Jeg kan heller ikke finde noget kørerordentligt, hvis jeg siger. Perfekt linje. Jeg havde altså også bare den bane her, det er pain in the days. Jeg vil hellere køre våde bane på den her, hvis jeg skal helt ærlig. Våde bane? Ja, jeg var til at køre regnværs på den, det er meget sjovt. Monaco. Hold nu kæft med de penalties, mand. Jeg kan ikke rykke mig mere, end jeg gør for helvede. Schumacher giver den godt nok gas lige nu. Han har skøjet et helt sekund af, er det tidfælde, han sat. Time held i 20 sekunder, og nu holder jeg fandme. Så kører du forbi for helvede, gorilla altså. Og fået timepen til 20 sekunder? Ja, fordi hverken Marcel eller Webber og Grosjean og nogle af de andre krejpænder fatter på udenom. Hvordan kan det blive timepen? Det er der, fordi jeg er så dygtig, at jeg ikke behøver at få en rigtig penalty. Jeg har godt nok knald på. For shit. Jeg er ved at køre den af Maldonado-kronen. Nej, ikke Maldonado. Det er altså bare mit ulykkest sign, når han kommer. Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvor mange gange han har kørt mig af banen, altså. Nu gør han det kraftigt igen, den fede gorilla. Nu er jeg på 23. pladsen, det er flot. 23. pladsen? 23. Yeah. Efter. Uden nogen frontving også nu, fordi han lige smadrer mig væk. Fantastisk. Der kommer Webber. Ja, okay, det er nu officielt dømt til, at de biler er de kick. De kick der, men altså, de kan ikke finde med de der store biler der. Det kan ikke. Det er bare en lorte bil, ja. Fuldstændig. Det er nok en interessant sæson, det her. Nå, men hvis du så vores første sæson, tog også sæsonen der. Det gik det også af helvede til at starte med, men så der vi lige kom i gang med, så gik det noget bedre lige pludselig. Og du begynder at få pole, så også rent faktisk kunne lidt med. Lidt gønne på beamer. Åh, holy shit, men der var jeg lige oppe på køb. Jeg var på den her dobbelt køb, der var rundt i det der mærkelige sving derovre. Nå ja, det kan jeg godt se. Hvorfor? Du kan lige skal lære, du får bare penalties, de kan ikke kunne overhale, det kan de ikke. Ja, nu er så blå flag endnu en gang. Det time penalty 20, okay. Det kan være, fordi det er så sent løbet, så var du ikke nå at lave en drive-thru måske. Det kan være, det er det, de synes. Det er jo der. Og jeg bremser så for sent noget. Min bremser er også helt røde, hvad sker der for det? Jeg skal ind og klage til mekanikeren, der er noget, der er glad med de bremser på den der bil. Jeg skal klage til mekanikeren, der var en eller anden idiot, der kørte ind i mig. Og skubbede mig ind i væggen og smadrede min frontvinger, han hed Maldonado, som altid. Men Senna kan åbenbart ikke finde ud af at køre forbi, nå. Nej tak, det skal lidt over, de er dårlige til at køre forbi også. Der kom Schumacher sgu. Holy shit, holy shit, holy. Jeg er så lige sat rundt. Der ligger på den forkerte vej. Det er der, der holder stille, eller hvad? Jeg kan meget pas på, nu kommer der en eller anden tysk, så kan vi hvem det var. Fuck, der kommer mange biler bag mig nu. Shit. Nej, så kører jeg Hulkenberg banen. Fuck. Nu har jeg sat den til en skolens bremse bagpå. Alonso, Raikkonen og et eller andet Vettel kommer nu. Vettel er på 17. Course of collision, hold nu. Time penalty 20 mere. Jamen, jeg er en omgang foran dig, det gør lige meget. Jeg har nu set. For en kan min bremse blive overophedet, når jeg nu kun har sat den til dig, at det er bagbremsen, når jeg skal bremse. Det har du så heller ikke. Når du har sat den sådan. Ja, jeg du har bare sat mest tryk bagpå. Hej DRS, tak for det. Holy shit, man. Ja, det var så første løb i. Ja, prøv lige at se Maldonado, han fik også en straf, fordi han kørte meget af banen. Ja, tysker. Ja. Fuck, helt en gorilla. Jeg mangler så to laps, man. Det var eddermame i en dårlig sæson, det der. Ja, dårlig sæsonstart. Dårlig sæsonstart, sorry mig, hvad man. Det kunne godt have ønsket sig lidt bedre, den der Mikita, end det eddermame. Vores skåret biler, vi så lige fået konstateret. Vi har jo konstateret, at vi ikke kan finde at køre på Albert Park med den. Ja. Det bliver nok interessant at gå på China. Skal vi prøve at køre næste race også, så kan vi tage den anden der. Kan vi tage den anden af? Det kan vi godt. Yes, jamen. Jeg håber ikke, at blive det. Transmission, så ja.